Helt til bokseshop. Helt til bokseshop. Jo. Yep. Så stak taster det ikke. Jeg har aldrig været så generet. Ej, så er det nu. Okay. Nej, det er bare en. Ikke hvis det er. Nej, det er rundt. Yep. Jeg troede virkelig, han så havde ventet på en. Så kan du lære det. Men det har Carsten og Sabine gjort godt. Så længe jeg ikke det vidste, hvad ringe til dig, ikke? overhovedet ikke. Jonathan, hvis det er bryllupsnatten, så er hun ikke faldet i søvn. Jeg skal ikke bukke sådan af. Jo. Kun er bokser, hva'? Du skal også have vokset ben. Ja. Jeg er glad for, at vi ikke tog det der hospitalskjole, som jeg har sagt. Nej, det der. Jeg har Sabine ikke siddet til at vokse ben med. Kom dog, kom igen. Jo. Jeg håber den. Så må du kun gå i vokse også. Koldt. Det er ikke Du må godt trække ned bag. den er lidt lækker. Det er verdensklasse, det der. Ej, det er ej. Ikke engang Barney kunne bære det her. Sender du billeder til mig tilbage efter? Ja, så lige prøve at gruppe. Nej,